Ja. Hvorfor så ikke bare en spand i stedet for? Thomson! Ja, jeg skal ikke nå at blive syg, inden du går i gang. Er der ikke bare knæk på slangen? Nej, hvor sjovt, Mark! Vi er 25 i dag! Mark! Nej, det lykke, Mark! Jeg tænker, jeg har ikke lyst til at gå ned. Det er ikke for det. Jeg tænker til lidt. Kan du overhovedet nødt at give mig mere? Ja. På med, på med! Alt har ret. Det står helt op. Jeg ved, at nogen er svine her. Hvad har du nu lavet? Det er hårdt at fylde 25 meget. Så skal han have lidt mere, bare en lille smule vand oveni, til lige at trække det ned igennem det hele. Bare lige sådan en lille brand. Og så bare lige tvær det ind. Kom nu, bare lige give ham en knubber. Og lige. Alle piger giver dig en hammer. Nej, det. Altså, jeg håber da ikke, at vi vender have med den der. Jeg kan godt lide, at jeg er så flink, jeg tror, at jeg holder min kæft. Jeg fejler ingenting med en slange der. Det er også brun hår. Det er da brun hår for en gang skyld. Nå, hvor er det fint, Mark. Tak. Jeg skiller bare lige dit hår, Mark. Den farve der, den klæder dig. Så tror du, man kan gå ned til frisøren og bede om kanelbrun? Ja, det skal da være glad for, at det ikke er varmt. Så når man først begynder at svede, så er alt det begynder at svede. Bare pis på ham. Bare pis på ham. Jeg er ikke hjemme, Lasse. Bare lige lyn ned og pis på ham. Jeg har haft en frankvogn. Jeg prøver at tænke dig. René, prøv lige at tage en tanke med, så spule ham væk. Han har meget. Jeg bare forsvundet. Jeg tænker, vi er meget kollega, det gør jeg bare fuld. Nej, alligevel det. Lige lidt. You got something on you. Nå, jeg troede, han havde skæg. Vi er sgu da bare, hvad hedder det. Ja, Nicky, jeg tror, du er lukket nu. Ej, du har fået farve din øjenbryn nu. You got something right here. Jeg gik efter at holde vejret så lang tid, jeg kunne, men det var tit, så var... Kunne du så hørt det med at fløjte, så har mel i munden, ikke op? Nå. Stærk det bedste kast, det var ved Morten, hvor han lige åbnede op for hænden. Ja, så det var lige fyrt op lidt, hvor man... Det var så ledet. Kold dæk. Jeg var clean den. Ja. Du lugter sådan lidt af risengrød. Hvad? Du lugter sådan lidt. Er det så Lasses tur, og så med Lenes bagefter? Vi ruller bare Lasse i det der. René? Skal vi tage fat og rulle ham i det der? Lasse? Har du mere? Ja, Lasse. Nej, vel? Er der mere?